bogen 80 kilometer. Vi er 10 centimeter lange. Har kun en halv dag tilbage, og det er umuligt. Der er noget, du har glemt. Hvad det? Jeg er supersvøb. Klar? Parat? Start? Så sing med. Alting kan ske, hvis bare du har venner. Alting kan ske, hvis du er kærlig. Let's go.